Raindrops keep falling on my head, just like the guy whose feet are too big for his bed. Nothing seems to fit. Those raindrops keep falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. Said I didn't like the way God thinks. Don't sleep on a joke. Those raindrops keep falling on my head. Jeg startede hjemme i England, og dengang jeg var 6-7 år gammel, så det er sådan i starten af 70'erne. Og min far arvede et klaver af sin grandtante, tror jeg det var, og det fik vi hjemme, og det var et gammelt instrument fra 1890 eller sådan noget, og fik det stemt, og så blev jeg, og han kunne spille lidt. Han var sådan en amatør pianist, og han var glad for at spille lidt klassisk og lidt ragtime. Og så spillede han. Og jeg fik sådan tilbud om musiktimer, og det gjorde mine to brødre også. Og jeg var den, der blev glad for at spille klaver. Og så gik det sådan fremad, altså jeg lærte i første par år, så gik jeg til klaveret, som de fleste børn gør, tror jeg. Jeg fik sådan lært lidt om noget og sådan ting, og jeg gad næsten ikke øve og sådan noget, men der var noget, der påvirkede mig, og det var fordi vi havde nogle venner. Der var nogen, jeg fik, ja, hvad var det nu? Det var nogen, en anden familie, som vi var jævnaldrende med deres børn, og de spillede musik, og de spillede sammen med deres far. Og at være til fest hos dem, hvor familien spiller musik, faren spiller, og den ene søn spiller trommer, og den anden spiller guitar eller bas, og de spiller sammen, og de er måske 11-12 år, og jeg kigger på det der og får simpelthen stjernen i øjnene, og okay, det er det, jeg skal bruge musikken til, det der med at høre levende musik, sådan musik som, og det, jeg ved ikke, hvor godt det var eller noget, men det er bare det der for et barn. Jeg har aldrig glemt den der oplevelse. Jeg står der er nogen ude i haven i et telt, og de spiller musik. Uanset hvor godt det lyder i forhold til de plader, som jeg lyttede til, sådan ting, det er ligegyldigt, fordi der er nogen, der sidder der og spiller musik her og nu, og det vil jeg også gerne. Så der startede simpelthen en udvikling, hvor man satte sig ned og øver sig hver dag og prøver nogle nye ting. Og det, jeg begyndte at prøve der, det var ikke det, jeg havde lært i mine musiktimer. Det var, at jeg begyndte at finde på tingene selv. Finde frem til melodier selv. Finde på ting. Prøve at komponere musik. Jeg lyttede til en masse rockplader, Pink Floyd og sådan nogle ting dengang. Og så prøvede jeg også at aflytte nogle af dem og spille det, der blev spillet på pladerne. Så det blev noget med, og så var jeg meget glad for tangentspil. Så hvis der var en, der spillede særlig godt, jeg kan huske, at jeg var glad for sådan nogle keyboardspillere som Rick Wakeman og Keith Emerson.
og jeg lyttede til deres ting på min kassettebåndafspiller, og jeg fandt ud af, hvordan jeg kunne spille det langsomt, så jeg kan høre alle tonerne. Og så skrev jeg den ned, og så prøvede jeg at spille efter. Så jeg sad og spillede ting af Emerson, Lake & Palmer og Genesis og Pink Floyd og det der, og prøvede også at spille efter, hvad de lavede på pladen. Og det var det, jeg gjorde sådan i den alder. Og det er der, hvor jeg i virkeligheden har lært musik. Men den her familie, som jeg nævnte, vi boede tæt på dem, og vi begyndte at spille sammen. Og de var interesseret i jazzmusik, og så inviterede de mig, jeg tror jeg var 13-14 år, kom med og spille noget jazz med os. Jeg sagde, det ved jeg ikke, om jeg kan spille jazz, og jeg ved ikke, om jeg kan lide jazz, men jeg vil selvfølgelig gerne med. Og de satte mig simpelthen der til klaveret og sagde, at den her melodi hedder All of Me, og den her hedder Pennies from Heaven, hvad det nu er, og spil. Ikke, og kender jeg den? Jamen, hvis du ikke kender den nu, så kender du den om 32 takter, i hvert fald. Eller når vi har spillet den nogle rundgange der, så kommer den ind under huden, og så siger de på et tidspunkt, spil en solo. Hvad er det? Jamen, det ved du om 5 rundgange her, fordi nu er det dig, der skal spille. Og jeg fik masser af gode vejledning i hvordan man lærer musik fra den vinkel. Det er ikke en teknisk vinkel, det er sådan en meget organisk vinkel. Jeg blev opfordret for eksempel til at synge. Så jeg vil ikke synge, men synge alligevel. Synge de toner, du gerne vil spille, og så vil du finde dem. Sådan ved at lave en radioudsendelse med BBC i 83. Jeg var 17 år. Sammen med mine venner, som jeg voksede op sammen med. Og voksede op i musikken sammen med. Vi havde lavet nogle af vores egne kompositioner. Vi spillede ellers kendte jazzmelodier, gamle standards. Og det var på baggrund af, at vi faktisk havde, vi havde ikke vundet en konkurrence, men vi fik en anden plads i sådan en national konkurrence i England. Så det var sådan tidligt, at jeg fik noget opmærksomhed inden for musikken. Og det førte til, at jeg vidste allerede der, at det var det, jeg ville. Jeg ville spille musik. Og så tror jeg, at jeg lavede de sådan typiske ting, man gør. Jeg var faktisk rimelig god i skolen og sådan ting med det faglige, men så snart det var sådan det, der svarer til gymnasium derovre i England, så gad jeg ikke rigtig mere alt det der skole noget, fordi det var musikken, der fyldte for mig der. Så kom jeg ud af skolen og fik et arbejde i London, hvor jeg pendlede frem og tilbage. Og det var noget af et helvede at komme i. Og min ambition der var simpelthen at leve af at spille musik. Og jeg vidste, at det ikke var noget med at... Det var ikke glamour. Det var ikke noget med at blive en stjerne eller noget. Det var ikke noget med at blive spillet i radioen og det der. Jeg vidste, at det var sådan noget, hvor man måske fik lov. Man kunne måske have nogle ambitioner. Og hvis man var heldig, så blev det sådan noget. Men det der egentlig ved... sætte mad på bordet, så man kunne leve af det, det var at tage ud og spille andres musik, spille covermusik, spille til fester.
på værtshus, eller hvad det nu ellers kunne være. Så det begyndte jeg med i 87. Og det startede med, at jeg skulle ud og spille på sådan en irsk værtshus i Øst-London. Ikke det, sådan, det fineste område at tage ud og spille musik. Og jeg fik at vide af bookeren, at det skulle være countrymusik, eller det skulle være irsk folkemusik, og jeg kunne ingen af delene. Så jeg brugte faktisk et helt døgn på at lære nogle countrynumre. Jeg sagde, at jeg er jazzmusiker, jeg kan spille alt. Alt kan læres jo. Så jeg var meget, meget kaphøj, og så lærte jeg tingene. Og jeg spillede faktisk guitar i det band der, fordi det var det, der manglede. Og jeg var ikke særlig god til det, men så kom jeg ud, og jeg kunne heller ikke synge særlig godt. Og jeg glemte alle teksterne. Så stod jeg på en scene for første gang med sådan noget covermusik og spillede musik, som jeg ikke engang kunne lide. Det sjove var faktisk, at jeg var så dårlig til det, men jeg var så kæphøj. Så på en eller anden måde, så overlevede jeg den der oplevelse, og publikum modede sig. Der var et eller andet i den måde, jeg gjorde det på, som at jeg kunne lige komme afsted på det, med det. Og så var der sådan en god oplevelse. Jeg var heldig den gang, og så næste oplevelse var knap så god. Og nogle gange fik man lige nogle penge, og nu kan I skride. Og så var det sådan, at jeg fik skræmt de andre bandmedlemmer væk, fordi de kunne heller ikke sådan rigtig holde til det der. De kunne ikke lide at stå på en scene og ikke kunne deres kram. Men gradvis så lærte jeg faget. Og det er et fag, det der. Det er et håndværk. Man skal have et repertoire. Og man skal kunne sit repertoire. Og selvom man lige måske kigger på teksten, så det er bare nogle stikord. Det er, man skal kunne sine ting. Og man skal kunne spille måske 3-4 timer. Man skal kunne levere en ordentlig vare. Det skal hænge sammen. Måske var alle kompetencerne ikke sådan lige i orden, men man skal kunne noget. Sådan at publikum fik en oplevelse og sagde, ja, det der, det var i hvert fald okay. Det var bedre, eller sådan på højde med det der sidste gang og sådan ting. Og det var sjovt miljø at komme med i London i 80'erne. Der var rigtig mange sådan Elvis impersonators. Det var sådan folk, der tager ud og laver det der. Det var rigtig meget sådan tema orkester af den ene eller anden art. Og telefonen ringede, og jeg blev inviteret ud til at spille med en eller anden Elvis sanger og hjælpe ham med sit show, og så spillede jeg i andres bands. Et af de første jobs, jeg lavede, det var på bas, hvor jeg var afløser for en bassist, som var kommet i fængsel, tror jeg, og så der var lige et job der, som man skulle have dækket, kunne ikke lige komme og lave det. Jeg havde ikke styr på mine ting. Igen var der noget med ikke at kende sit repertoire. Jeg havde teksten, jeg havde ikke engang et nodestativ, jeg havde teksten på scenen ved mine fødder. Jeg stod op til sådan en høj mikrofon, spillede bas og kiggede ned og havde mikrofonen sådan i munden der, og det lød sikkert rigtig dårligt. Men jeg tror, det var sådan en måde at lære ting på, hvor man nogle gange lander man meget, meget hårdt. Og så næste dag, så siger man, ja okay, nu skal jeg være bedre til det. Nu er det noget, som jeg skal. Og jeg får stadig det oplevelse faktisk en gang imellem, at der er et eller andet, som ikke er godt nok. Det er for meget af den ene ting og for lidt af det andet, og så skal man lige justere på repertoire og på det, man kan. Men så gradvis fik jeg sådan styr på det. Og så en skønne dag, jeg tror det var i 92, ringede telefonen med en, det var en booker, som var lokal, som siger, jeg har en anden booker i Danmark, som leder efter nogen at spille. Og det er et eller andet hotel. Og det lyder meget fint. Så tænkte jeg, det første jeg tænkte, det var noget med, det er Copenhagen. Sikkert. Det er København. Det er sådan, måske et eller andet som fint hotel. Og så skrev jeg under på kontrakter, og så kom jeg over til Danmark. Og det var faktisk ikke et job, det var flere jobs. Og de lå alle sammen sådan rundt omkring Jylland. Ham der agent, han var besiddet i Silkeborg, og han havde jobs. Det her hotel var i Løkken, oppe i Nordjylland. Og der spillede jeg om eftermiddagen.
16-18, tror jeg det var, og så havde jeg et job fra klokken 21 i Lemvig. Og jeg vidste ikke, hvor Lykken og Lemvig var. For nogle, jeg vidste ikke, hvad det var for nogle størrelser, men jeg havde min bil. Jeg lige sejlede over med DFDS, og så kørte jeg i en sådan gammel diesel frem og tilbage. Bilen kunne faktisk ikke holde til det. Det var sådan en rimelig lang afstand der. Lige færdig klokken 6, og så i bilen og være klar til at spille. Stille alle instrumenterne op og spille på sådan en western værtshus i Lemvig. Så det ene sted var der sådan turister, og det var strand og mange nordmænd og sådan en sådan, hvad kan man kalde, sådan sommerstemning. Og det andet sted det var fiskere og en ganske anden stemning. Jeg kan huske, at de havde sådan en sådan træstamme der, hvor man slår søm i, ikke? Og så englænderne, det var første gang, jeg har set sådan nogle ting der. Jeg spiller musik, og så kan jeg bare høre den her sådan hamren af 6-tommers søm nede i den der træstup der. Så jeg synes, det var sådan interessant at komme til Danmark, og jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg mente om det, om jeg kunne lide det eller ej, men jeg tror, jeg havde 14 dage eller en måned med de jobs, og så var der noget nyt, og jeg skulle til Randers og spille under deres feststue, og det var rigtig meget, der ligesom fyldt i løbet af den der første turné der, og så også mødte en pige, som jeg ville være sammen med, og sådan. Så jeg blev faktisk hængende 6 måneder i Danmark. Jeg endte i Tøberøn, der boede jeg på sømandshjemmet til sidst, indtil jeg kan skrabe pengene sammen til at sejle tilbage til England. Og fordi det hele var sådan slut på det tidspunkt. Det var ikke flere penge, og pigen var heller ikke interesseret i mig mere, og så kom jeg lige hjem der. Og så har jeg bygget videre på den der, for jeg havde sådan nogle jobs, hvor jeg spillede som klaverbokser i Norge. Det var typisk Norge. Og så havde jeg lært noget dansk, og så havde jeg lært noget norsk, og så kunne jeg kunne sådan begå mig på skandinavisk sprog i en vis grad. Og så da jeg igen blev inviteret til at komme til Danmark, det var for at spille et sted i Horsens, som havde, hvor der var en pianobar, som eksisterer den dag i dag, tror jeg, et sted, der hedder Ejderskælder, og i 94. Og på det tidspunkt havde jeg faktisk så meget erfaring af at tage rundt og spille i Skandinavien, at jeg havde sådan noget dansk repertoire, så jeg kunne faktisk sidde og spille lidt Shubidua og lidt Kim Larsen og sådan nogle ting der, selvom jeg ikke rigtig kunne tale sproget. Men ellers spillede jeg rock and roll og de der ting der. Og jeg spillede på det sted mange steder, mange gange. Jeg kom frem og tilbage. Og jeg tror, det var anden eller tredje gang, jeg havde været på stedet der, at jeg mødte en ung pige, som jeg kunne lide, og som kunne lide mig, og som jeg senere blev gift med, og vi har 2 børn. Og så blev jeg hængende. Så frem og tilbage igennem 90'erne der, og vi boede lidt sammen, og vi boede i Ringsted et stykke tid, og det der, og så fik jeg min opholdstilladelse den sidste 90'erne, og vi blev gift, og så har jeg simpelthen været fast i Danmark lige siden. Så det var sådan vejen til, hvordan man som engelsk musiker ender i Danmark. Og vi endte i Næstved. Vi boede i Ringsted, men der var nogle svigerforældre, der boede her. Og da vores første barn kom, så var det sådan lidt handy at bo i nærheden af bedsteforældrene. Så vi flyttede til Næstved i 99, og jeg har boet i Næstved lige siden.
Det tog meget, meget lang tid at lære at finde rundt i Næstved. Jeg har meget, meget dårlig stedsans, men jeg har været her nu i næsten 20 år, og jeg kan endelig sådan... Jeg er god nok til at finde rundt nu, så jeg næsten kan fortælle andre, hvor de kan finde en bestemt adresse i Næstved. Så det er meget, meget stort, for det kunne jeg ikke de første 15 år. Og sådan noget. Så sådan ender jeg lige her i Næstved. Travel my way, take that highway, that's the best. We'll get your kicks on Route 66. It winds from Chicago to LA, more than 2,000 miles all the way. We'll get your kicks on Route 66. You know you go through St. Louis, Joplin, Missouri, Oklahoma City, looks mighty pretty. See Amarillo, Gallup, New Mexico, Flagstaff, Arizona, don't forget Banana, Kingman, Boston, San Bernardino. Won't you get hip to this time to tip? When you make that California trip, forget your kicks on Route 66. When you make that California trip, forget your kicks on Route 66. We'll get your kicks on Route 66. We'll get your kicks on Route 66. Tak.